Hej alle sammen. Så er det... Hvad dag er det i dag? Så er det onsdag, og vi er på vej ned for at købe noget at drikke. Og så skal vi ned og have noget sandwich, tror jeg. Men velkommen til. Klokken den er 6:30, og det er helt vildt mørkt. Det er fucking irriterende, at det bliver så hurtigt mørkt. Men jeg er på vej ind til solen til nu. Jeg har bare siddet og set fjerde, så det bare slappet af. Så ja, nu skal vi fucking da syre den bil der. Fyns jukebox.dk. Syg bil. Nå, men vi skal op til Mathias og dem, fordi i morgen tidlig, der skal jeg med Christian over til Rasmus i Svendborg. Og så skal vi filme der, og ind til Odense og filme og sådan noget. Så jeg skal mødes med Christian op ved Mathias nu her. Og så sover jeg der, så vi kan tage afsted i morgen tidlig. Men lad os komme ind til det onsdag. Så vi ramte Odense. Lad os komme op til de andre. Jeg er lidt nøgen, der bare lugter mega meget af røg. Og så ligger de bare der piller, og så siger den ene sådan, at der har ikke været flammer inde i toget, vel? Det kunne godt være, at DSB måske snart skulle opdatere deres tog, fordi der har der lige været en episode her på Odense Banegård, hvor der var flammer i tog. Ikke fordi man bliver helt sikker her, at jeg kører med togene. Det er overhovedet ikke sjovt. Og hvad hedder det? Jeg vil hoppe i sengen nu. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået filmet en skid i dag, men det er nødt til, fordi jeg skal tidligt op i morgen, så der er ikke rigtig mere at filme. Det var en rigtig kort lortevlog det her, men jeg håber, I nødt til at se mig alligevel, og så ses vi i morgen. Ja, så ja. Vi ses i morgen, hvor vi skal tidligt op over til Rasmus og Christian og filme. Så vi ses. Hej hej.